ja, vi skal spille et Happy Wheels. I dag har jeg Karl med. Det er mig. Ja, han kommer nok til at være rimelig meget med til, når vi skal spille Happy Wheels. Ja, lad os komme i gang. Har du en god en, vi skal spille? Den der. Michelle? Ja. Okay, spil den først. De videoer her, de bliver cirka sådan. Det bliver cirka en cirka, jeg siger vi lidt over 10 minutter. Det er så rimelig vildt, det der. En køkken. Okay, ham der, han går bare ind i den. Hvad gør jeg? Han gør det jo selv! Jeg kan ikke blive tiltænkt for mor. Det er moves, der kan. Er det løberen, eller hvad er det? Ja. Kom igen. Eller ikke. Det er lol, den er her, der kommer et hoved. Den er ikke skarp øverst. Nej, vel? Så. Oh shit. What the? Nå, resten det faldt der ned. Du er til for ramme. Det ser ikke for lækkert. Oh shit. Åh nej. Ja, den var sjov. Det var sjovt. Skal vi spille det? Jeg ved ikke, hvad det er. Sæt op med. Nå. Hvordan gør man det her? Jeg kan ikke huske. Jeg mærker. Kan du huske? Nej, det er ned og op. Er det ikke? Det ved jeg ikke. Godt. Nej. Press space to start. Du skal lige tage space first. Shit. Kalak du. Ja. Nej, du var en lille pige. Det er godt for hende. Så, klar til Hummingdrengen. Den må stensry. Er du klar? Det bliver skudt om, baby. Den løber det stadig. Det er julemanden. Okay. Nej, jeg kan bevæge den. Sæt den fast. Ja, nu kan jeg godt. Jeg er ikke engang med. Vent, jeg bevæger ikke på noget. Hvilken i hovedet. Jeg rører ikke på noget. Nu rører jeg noget. Okay, det var sjovt. Yay. Jetboy? Ja. Det er jeg på nu. Jetboy. Den kender jeg godt. Du skal bare, og så skal du løbe, og så skal du flytte den her. Det er mega nice, du nakker folk, men ikke hurtigt. Det er pistoler. Godt, man. Hej. Hvad var det, du tog frem? Kniv. Jeg prøver at tage kniven frem. Det kan jeg ikke, det kan jeg tage den. Shit, motherfuckers! Oh yeah! Dø! Han kan ikke dø. Okay, det er der faktisk. Okay, skal vi lige prøve den igen, hvor vi bare holder den herinde? Ja. Oh yeah! Jeg brugte 42 sekunder sidst. Det koster mig sådan til. Og der brugte vi 15 næsten. Næsten lidt mere. Kill JB. Er den god? Jeg har ikke prøvet den. Dræb Justin. Nej, vel. Nej. Ja, det er så sjovt, den her på. Jeg ved ikke, hvad det er. Aha. Yay. Var den ikke sjov? Skal der ikke dræbe flere? Var den ikke sjov? Hahaha. Pimp my right. Alright. Pimp my right. What's up? Nå, det er sgu da rigtigt. Body color. Hvad farve skal han være? Skal han være pink? Skal han ikke være gul? Jo. Vi laver Homer Simpsons. Er med til det? Okay. Bagefter laver vi vores egen. Window tint. Ved ikke hvad. Det ved det ikke. Black. I hvert fald sort. Oh shit. Tilbage.
Hvad er det en bil, vi laver, hvor de skulle have af? Ja, dollars. Er det dækkende? Ja. Dollars. På en gul bil. Okay, vi laver en ny igen om lidt. Vi laver en Carl bil. Slow. Nu er det ikke det, slow. Ja, okay. Wait here, you're right. You're right. Wait here a while. Okay. Sit. Wee! Fuck, den er lækker. Vi laver en ny igen lige om lidt. Ja. Oh shit, det kan I se. Okay, det var ikke sjovt. Skal vi ikke bare gå på Superman Fly? Den prøver vi. Nej vel, de er så sjove dem her. What? Fuck, man bliver svimmel. I believe I can fly. Unisys, den gider jeg ikke høre på. Hvor langt kommer han? Okay, hvordan kommer jeg? Han blev ugly hooker. Jeg blev spoon. Spoon kill. Cause we some happy little give you no. Hey, hvordan er det sådan en Why var at McDonald's? Nice. This raid. Hvad skal der stå der? Jeg skal bare stå raid 5. Og Carl han er ikke så vant til det her spil her, så... Du lander der. Og han lander... Det var okay, vi kan lande kullet. Hvad skal man trykke på for at lade ham flyve? Shit. Det går det langt med. Nu vil jeg prøve at sætte ham. Okay, hvad klasse skal jeg sætte? Nu er han flyvet langt. Okay, Carl trykker nu. Carl han trykker. Love it, don't wait to me. Nej, nu træder jeg jo bagud. Vi bliver en T-Rex. Fuck, hvor nice. Vildt, mand. Okay, jeg prøver lige sidste gang, og så går vi ud af den her. Hvis du ud. We are the champion. Nej, hvad? Jumbo Kani. Det er nok ham, der har lavet den. Det er nok ham, der har lavet den her Jumbo Kani. Den tager vi. Jeg ser ikke, hvad den var. You're fucking gonna die, bitch. Oh shit. Au. Hvad er det så? Ikke mig. Det var jo helt vildt. Rundt igen. Okay, klar. Nak ham helt. Ja. Så hænger du bare her. Slip ham. Ja. Ikke mig først. Det var mig først. Ja, der røg jeg. Typisk. Kan få min numse ud. Du kan ikke komme videre. Okay. Jeg kan alting. Gonna die. Oh shit. Du gør det. Du fik en. Woohoo. Bitch. Du fik en ben. Det er mig, der køber ned. Ikke dø, du må dø, hvis du dø. Han er død, han kan blive nede. Nej, han er nede. Yes, han fik bare ikke jeg vandt. Det er det vigtigste. En glas, det er ikke. Nej vel, den har jeg jo fået. Yes. Og finde hvordan kan den gøre han i halsen? Og nu kom den lidt. Men øje sviger. Kan du godt komme igennem den der? Ja. Fuck, hvor mit øje sviger. Den ser igennem os begge. Fuck, mit øje sviger. Skal jeg tage over? Nej, det er fint. Hvis du gerne vil, så må du gerne. Hvad? Hvis du rigtig gerne vil, så må du. Nej, det er fint nok. Shit. Det var meningen. Fordi på sig, jeg rører alligevel hen. Jeg vil klare den, okay? Jeg er klar på det. Jeg er klar på at klare den. Så bliver glas så tyk og tyk. Ja. Det var også dårligt for dig. Han har den også kun i hånden. Okay, hvordan kunne jeg gøre det der? Jeg kan jo ikke ret hurtigt. Ja, krabbe.
Så ved du egentlig, at man godt kan sætte den op på tv'et. Men så kan vi ikke filme. Det kan du ikke så. Nej, desværre. Ja, Stop! det er fordi, jeg har Just stop! Really? jeg har et 40 TV lige ved siden af mig. Som vi kan sætte normalt i hvert fald her. Oh god. Ja, hendes hænder, hvem bruger dog hendes hænder på syg? Du er ikke død. Du er ikke død. Eller... Ups. Nej, vel. Jeg vil klare den. Jeg klarer det. Nej, vent det! Du klarer den da. Ja, det var... Til sidst. Ja, det var ærgerligt. Men for hvem? Jeg tror, det er den sidste for i dag. Combo Glitches. Den er sjov. Wee! Det er den sidste for i dag, og så tror jeg, vi holder med den første episode af Happy Wheels med Carl. Hvorfor kan man egentlig ikke drippe dem deroppe? Fordi det er en sådan bag. Bowling! Flemming er ikke død endnu. Nej, jeg har den død. Jeg vil se, om jeg ikke kan dræbe ham i den sorte. Okay, vi skal... Okay. Nej, jeg er død. Okay, jeg gider ikke mere. Det var alt for i dag. Ja. Første episode af Happy Wheels. Ja, hej.